Det er selvfølgelig blevet den tid på ugen igen, hvor jeg har fået min helt egen Food Champions Reward, som jeg skal åbne. Jeg har stadig lidt problemer med det der belysning i baggrunden. I kan se, det er meget mørkt på mig i forhold til, fordi at vi simpelthen har hvide gardiner bagved. Jeg arbejder stadig på en løsning, forhåbentlig får vi det snart, men nu må vi se igen. Det er sådan set rewardsen, I skal sidde og kigge på. Det er ikke mig, så jeg håber, det går. Vi skal altså direkte ind i det her. Som sagt, jeg har spillet næsten en hel Weekend League færdig. For jer, der vil vide, hvordan det gik mig i Weekend League, I kan se min recap-video, som jeg uploadede i går. Den er faktisk blevet virkelig, virkelig tilfreds med den video. Jeg optager så selvfølgelig de her rewards den dag, hvor den video kommer ud. Så jeg ved ikke, hvordan den har klaret sig endnu, men jeg håber da, at den har klaret sig fint. Det får vi at se. Jeg har lige kommet i tanke om, jeg har glemt at tage min mikrofon ned. Nå, okay, så har I sikkert ikke lige kunne høre mig så forfærdeligt godt til at starte med. Oh well, det beklager jeg. Vi skal i hvert fald bare ind i det her. Vi skal først og fremmest, vi starter selvfølgelig lige ud med de her Division Rivals Rewards her. Eller hvad vil vi faktisk lige gøre? Start lige med at vise min trup først, fordi jeg ved godt, at der er måske nogen af jer, der ikke har set Weekend League recappet, som egentlig bare gerne lige hurtigt vil se, hey Kraus, hvad for et hold er det egentlig, du har brugt? Og det er altså det her hold her, som I kan se. Her, Rufia på mål, Laporte, Cancelo, Kimpembe og Mendy, så har jeg, Martial, Insigne, Alan, Khedira og Informer N'Golan, og selvfølgelig også Lautaro Martinez. Den må jeg stille op på in-game, det er altså, igen, det er bare lige lynhurtigt, vi går over dem her. Det er altså, det er selvfølgelig i en 4-1-2-1-2 smal, hvor vi altså kører forsvar, selvfølgelig det samme, vi kører en Khedira på CDM. Kunne være nice at pække noget godt, så jeg kunne erstatte ham, for han er klart den spiller, jeg allerhelst vil erstatte her. Så har vi N'Golan, Alan, midtbanen, Insigne oppe med Schumet, og så selvfølgelig Lautaro Martinez og Martial oppe foran. Det er sådan, vi kører. Igen, hvis I vil se sådan helt sådan in-depth, hvor jeg går i dybde med, hvad jeg har af instrukser på spillerne, og hvad jeg har af custom tactics, så kan I se min recap-video i går, der forklarer det meget, meget bedre. Så vi kan se igen her, vi skal ind og have åbnet nogle Division Rivals Rewards. Jeg ved ikke engang, jeg har faktisk ikke rigtig spillet Division Rivals. Udover at jeg har spillet Food Champions, så får man jo de point for at spille kampene færdige i Division Rivals. Så igen, udover det har jeg faktisk ikke rigtig spillet Division Rivals ellers, så jeg ved ikke engang, jeg tror jeg sluttede rang 3. Jeg tror, det var nok til at slutte rang 3. Det håber jeg da i hvert fald. Lad os se, vi kan få 32k her, vi kan få det her. Okay, jeg kan huske sidste gang, der sagde jeg, at nu vil jeg altså sørge for at tage den her mulighed 3, hvor jeg fik untradeable rewards, fordi det er bare flere pakker, og det er bare lidt federe at åbne. Og så kan det godt være, at man får noget godt, og man tænker, ah shit, det kunne jeg godt have altså solgt, så jeg kunne få nogle coins, men altså hey, vi tager det altså her. Skal vi lige se igen, bare lige for at være 100% sikker. Det var rang 3, jeg nåede at slutte. Okay, heldigvis, thank god. Det er faktisk meget fint, at man kan slutte rang 3 alligevel, næsten bare ved alene at spille Food Champions. Og ikke engang spille alle kampene færdige i Food Champions. Så det synes jeg faktisk er fint nok. Det er sgu meget positivt over. Fint nok, vi fortsætter her. Inden vi går ind til pakkerne, skal vi lige hurtigt. Vi skal lige have et kig på det her Team of the Week her. Eller der er selvfølgelig også Ultimate Scream ud, det er rigtigt. Det vil ikke gå så meget at blive. Men der er så Team of the Week et nyt, lad os sige, ret vanvittigt Team of the Week. Der er i hvert fald nogle vanvittige spillere på. Vi kan jo starte fra en ende af nærmest. Vi har Mbappé heroppe. 90 rated venstre ving, godt nok, men altså, det der, det er jo fuldt, det er jo latterligt godt. Hvor er det ulækkert godt. Det går der altså. Hvis jeg tit bare får det, enten bare almindeligt, eller hvis jeg får det i player picks, det vil være det mest sindssyge nogensinde. Ellers så har vi, der er en Carlos Vela, kunne være okay, men han går nok ikke for så meget på grund af ligaen. Der er en Saul herude, tror jeg det er. Ja, vi har en Chilwell måske, det er Premier League, men det er jo fordi, det er det bedste kort heller. Fabinho kunne være god, kunne faktisk være rigtig, rigtig god at have i Fabinho. Bellarabi er også et virkelig lun kort derude. Hvad har vi ellers herude? Pulisic, my man. Ham gad jeg eddermame godt pack. Pulisic, det vil jeg gerne tage any day of the week. Eller selvfølgelig Mbappé. Men hvem har vi ellers? Vi har Josep Perez. Jeg faktisk overskår, at Vardy ikke også fik en inform. Jeg føler, at når man vinder 9-0, så må man altså gerne få to informs i den samme kamp for samme hold, men det er måske bare mig. Ellers, ja, der er ikke lige det helt største ellers. Så ja, det er noget af det, vi kan pakke. Nu føler jeg, at jeg har trukket den langt nok ud, så lad os bare komme i gang med at åbne i hvert fald Division Rivals Rewards'ene. Vi lægger ud med det her igen. Jeg har prøvet at se, om jeg kan finde ud af det der med, når det er en walkout og når det er et board. Jeg kan så se, her er det ingen af delene. Jeg vil prøve at se, om jeg kan call det lidt bedre den her gang, fordi jeg har ikke været så god til det de andre gange her. Vi får en vi får et player pick her, 75-80, det er fandme i orden, I'll take it. Er det så lidt trash, vi får det er så, hvad det er. Okay, vi tager selvfølgelig bare den højst rated rare-spiller og det hele. Og jeg ved ikke, om der ligger noget tilfældigvis over i. Ja, okay, der ligger også bare en masse trash over i dubletter, så vi hopper bare videre. Næste pack her, vi fortsætter altså igen. Den her gang heller ikke nogen walker, der er ikke noget board overhovedet. Yay, come on, man.
fik i det mindste en værd. Okay, ja, vi får okay. De med bare her Bundesliga-spillere er faktisk Bundesliga-spillere generelt sådan okay at få, fordi at jeg ved, at man kan bruge dem til til SBC'en, den der nye Bundesliga SBC. Så det er jo ikke fordi det er altså så forfærdeligt igen, men ja, det er det er ikke en god pakke det der. Hop ind i en tredje pakke her efter den her, så er vi altså officielt halvvejs igennem pakkerne. Lad os se her, heller ikke nogen walkout igen, ikke engang et board igen. Altså EA man, come on, hvad sker der man? Eller er det måske fordi vi bare gemmer vores packlog til de lidt bedre packs, så har jeg ikke noget imod det, i hvert fald, så tager jeg det gerne her. Vi får en spillerpakke, woohoo! Det er simpelthen en to-spillerpakke her, altså. Man har hørt, at der har været crazy luck i dem her nogle gange. Det er selvfølgelig så godt nok en rare two-player pack, men ja. Ja, okay, der, ja, yes. Som sagt, halvvejs igennem her, vi spiser det lige op. Vi tager en megapakke her, før vi tager den anden, eller den sidste premium gul pakke, og så den sidste megapakke bagefter. Igen, bare lige, du ved, lidt spicy. Vi prøver at se, hvad der sker med det. Ikke engang, okay. Nej. Det hjælper heller ikke. Det hjælper sgu heller ikke, det der. Okay, wow, okay, en Ricardo Pereira. Det er faktisk ikke så dumt igen. Nu kan jeg godt nok ikke sælge. Jeg kan ikke engang gå ind og se, hvor meget han går for, fordi jeg ikke kan sælge ham. I hvert fald sidst jeg brugte ham, gik han for 20k, men jeg ved, at alle spillere er faldet rimelig meget. Men altså, Pereira, det er sgu ikke et dumt kort at have liggende i klubben. Hvis man lige pludselig beslutter sig for at bygge et Premier League team, jamen så har du jo ham, du nemt kan sætte ind på det. Vi får endnu en kontraktpakke, woohoo. For Zapata, Diallo her, ellers, ja, okay, ikke så meget der. Premium Jumbo guldpakke er det altså her, den sidste af slagsen. Hopper ind i det her, EA, ikke skuff os, please, de skuffer os, vi får en, vi får pet ind. Vi har legit ikke fået board endnu, boys. Vi er 5 packs inden, og altså det er 4 premium jumbo guldpakker, og det er 1 megapakke. Hvordan kan det ikke give nok til bare et enkelt board? Altså, vi får Diallo igen her. Hold da op. Well, sidste pakke her, inden vi hopper ind til, hvad hedder det, Food Challenge Rewards'ne. Og her, der er, okay, ja, det er stadig, nej, stadig trash. Stadig trash. Sådan legit, hvad sker der for de her packs her? Jeg har legit aldrig oplevet noget lignende før. Det er, altså det er latterligt dårligt, de her packs her. Det er helt vildt, mand. Jeg skal lige se, hvad lå der hernede til sidst. Der lå en Dembélé. Så vi gemmer selvfølgelig bare ham i klubben. Eller skifter ham i klubben og sender ham den anden på, hvad hedder det, til Kviksal. Det gør vi også med ham med Dumfries her. Okay, han var så låst i forvejen. Oh well. Ja, det var godt nok forfærdeligt. Det kan kun gå opad herfra. Vi skal åbne vores Food Champions Awards. Igen, jeg fik guld 3. 14-12 var min endelige score. Jeg kom sådan set op på 14-9. Og så var det, jeg synes, at det var en god idé at spille flere kampe, selvom jeg ikke rigtig havde lyst. Og ja, det var så også derfor, at jeg tænkte, okay, det droppede jeg meget hurtigt igen. Vi kan se her, vi skal have 2 player picks, 2 megapakker. Ikke, at de har givet os noget godt. Den er 60k pack og 30.000 coins, selvfølgelig. Jeg hopper direkte ind i player picksene her. Igen, der er ikke nogen max rating på, så det kan altså være, at vi er heldige at få en lille cheeky Mbappé, men ja, der er selvfølgelig lang vej til. Vi ser den første her, det er en Ayoze Pettis, 82 fra 82 rated Premier League spiller. Der er selvfølgelig ikke nogen tvivl om, at det er ham, vi snupper herfra i hvert fald. Og så har vi et player pick tilbage. Come on, EA. Et eller andet godt. Please. No. Okay. Well. Okay, det var ikke ligefrem det bedste. Vi får Togo Ekambi her fra Villarreal. Det er selvfølgelig ham, vi tager. Det er ikke, fordi hans kort er nødvendigvis mega trash, men altså, ja, det, ja, det var ikke lige så fedt. EA, hvis vi skal have en god titel på den her video her, så har jeg simpelthen brug for, at I giver mig noget godt i de her packs her, fordi ellers så, puha, så ved jeg sgu ikke lige, hvad det bliver til. Vi får, okay, ja, det er godt nok ikke en walkout, det er et board. Woohoo. Det første board, vi får, det er faktisk en, en Serge Gnabry. Okay, det er ikke dumt. Det er eddermame ikke dumt. Jeg ved ikke, hvor meget han går for stadigvæk. Jeg ved, han plejer at gå for sådan rimelig meget, før han faktisk, okay, altså, får en Diego Costa, en Shaw også, ja, ikke det bedste der. En Serge Gnabry, lad os se, hvad går han for? Han er faldet. Der er budt på ham på 9,9k her, så han går for 10k. Er han faldet så meget? Han gik sådan set for 25k siden, for jeg ved ikke hvad, sådan 2 uger siden eller sådan noget der. Hvordan kan han være faldet så meget? Det er jo for sygt. Så sidder jeg og bliver lidt hyped over, vi får sådan en okay spiller, og så går han engang rigtig for noget. Altså, hvad sker der, mand? Ej, hvor er det sygt at tænke på, egentlig. Foran Bakayoko derovre, heller ikke så meget der. En legespillerpakke, yay.
Ellers, med fikser jeg bare resten. Hopper videre til næste pack. Sidste megapakke, vi skal have åbnet her. Det gik lidt op før. Vi fik i det mindste et board, altså come on. Og det ligner det faktisk også her. Stadig ikke nogen walkout. Angriber fra Italien, det er Sampdoria. Ej, det er Quagliarella, eller Quagliarella, altså man udtaler det navn. Altså, vi har fået to boards, efter vi ikke har fået nogen i første 6 packs. Altså, det er fremskridt, I guess. Og så alligevel, så er det bare stadig mega trash. Oh well, hvad ligger der ellers her? Ikke noget specielt? Nej, overhovedet ikke. Nå, ja, vi har jo så en pakke tilbage. Det er vores 50k-pack, som vi skal åbne her. Altså, det er nu, der skal ske noget, hvis vi skal nå at have noget godt med fra den her video her. Lad os se, hvad det bliver til. Åbner altså pakken op her, og det er board igen, men det er stadigvæk ikke nogen walkout. Hvor er det, hvor er det ærgerligt. CM fra Napoli her fra Spanien, det ved jeg ikke engang, hvem var, når det er ham her Fabian her åbenbart. Okay, altså hey, i de sidste 3 packs fik vi sgu 3 boards, så igen, jeg kan ikke engang tillade mig at sidde og prøve at gøre det hyped. Det var faktisk sindssygt trash det her. Well, det bliver spændende, hvad jeg skal finde titel på den her video her, til at det bare lyder nogenlunde interessant at klikke ind på. Anyways, det var altså det for de her Food Champions Awards her. Så trash de her packs her, men altså, oh well, what can you do, man? Nogle gange så går det godt, nogle gange så går det skidt. Desværre så går det som oftest rigtig, rigtig skidt. Sådan er det. Jeg håber i hvert fald, I har nyt at se med. Jeg håber, I har nyt at se rewardsene på min kanal her. Der kommer kun rewards fra min egen, altså der kommer kun min egen rewards på kanalen her. Jeg kommer ikke til at åbne nogen andres, fordi det har simpelthen ikke tid til at nå, desværre. Så det må blive måske en gang i næste uge, vi får at se. I hvert fald så håber jeg, at I har nyt at se med. Hvis I har, så glem endelig at gå ned og smid like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.